Frederikke, Marco og Magnus, vi har lavet et lille forsøg i fysiktimen, og så gik ud på, at vi skulle måle, hvor varmt der kunne blive i en svedekasse, efter at der blev sat 2 varmepærer ind i kassen, og de var til sammen 150 watt. Og derefter skulle vi se, hvor meget varmeenergi, der strømmer ud fra personer i hvile, for at kunne sammenligne. Inden vi kunne starte forsøget, skulle vi indstille dataloggeren. Dataloggeren tændes og tilsluttes computeren. På computeren åbnes Logger Pro, og derefter tilsluttes 2 temperaturmålere og en luftfugtighedsmåler. Målingerne skal vare i ca. 20 minutter. Til sidst vil der vises en graf på Logger Pro, og der vil vise, hvor mange grader der er i kassen og ude for kassen, samt luftfugtigheden. På videoen her kan ses, som vi forklarede før, at der var 2 temperaturmålere. Den ene skulle være inde i kassen, og den anden skulle være ude for kassen, så den kunne måle stuetemperaturen. Og så var der også en luftfugtighedsmåler, som var inde i kassen, som kunne måle luftfugtigheden. Vi skal gå i gang med første forsøg og stiller derfor 2 varmepærer ind i kassen, og derefter begynder vi så at måle stuetemperaturen og temperaturen inde i kassen. Vi målte også luftfugtigheden. På videoen her ses der en rød og en blå streg. Det er temperaturen inde i kassen og uden for kassen. Så ses der en grøn streg nederst på billedet, som er luftfugtigheden. Og det er så målingerne over lamperne inde i kassen. For at se, hvor mange watt der bliver brugt, så kan vi se på videoen, at den bare stiger alt efter, hvor meget tid der går. Nu efter at der er gået ca. 18 minutter, så kan man se, hvordan grafen ændrer sig. Man kan se, at temperaturen ændres på den måde, at stuetemperaturen ender med at blive nogenlunde konstant. Og temperaturen inde i kassen stiger jo længere tid, vi holder lamperne inde i kassen. Efter at lamperne havde været inde i kassen i ca. 20 minutter, kan vi nu se på vores video og billede, hvordan resultaterne så ud til slut. Det, som er spændende at se, er, at luftfugtigheden starter højt, men endte nede på ca. 25%. Det bliver meget spændende at se forskellen på luftfugtigheden, fordi vi nu skal have personerne ind i kassen, og der vil vi påstå, at luftfugtigheden kommer til at stige gevaldigt. Lige efter vi var færdige med det første forsøg med lamperne i kassen, så kunne vi gå i gang med det næste forsøg, hvor vi skulle have 3 forsøgspersoner inde i kassen, som skulle sidde inde i kassen i ca. 25 minutter. Vi indstillede dataloggeren på præcis samme måde som før, hvor vi havde 2 temperaturmålere og 1 luftfugtighedsmåler. Til sidst ville der vise sig en graf, som vi kunne sammenligne med. Nu er vores forsøgspersoner gået ind i kassen, og som det kan ses på videoen, så er temperaturen inde i kassen og uden for kassen nogenlunde stabil. Det, som er spændende allerede at se, er, hvordan luftfugtigheden stiger, og det vil den blive ved med at gøre. Formålet med dette forsøg er at finde forskellen på det første forsøg, hvor vi havde lamper inde i kassen, og nu vil vi lave et forsøg, hvor der er nogle forsøgspersoner, som sidder inde i kassen. Personerne sidder inde i en isoleret kasse, som afgiver noget varme, og på et tidspunkt vil temperaturen blive så høj, at noget af varmen rører ud af kassen. Temperaturen vil starte på stuetemperatur, som vi på billedet kalder T2, og vil på et tidspunkt blive en fast temperatur, da den begynder at afgive noget varme, som vi kalder T1, så derefter vil vi finde forskellen på T1 og T2. Efter noget tid, så kan man se, at der ikke er en stor forskel i temperaturerne. Men som man kan se, er der en spændende faktor, luftfugtigheden, og den stiger hele tiden. Det var som det, vi havde forventet, og vi regnede med, at luftfugtigheden ville stige meget. Som det kan ses på videoen, så er luftfugtigheden helt oppe på over 60%, som er meget spændende at sammenligne med i forhold til før, da vi havde de 2 lamper inde i kassen, fordi der var luftfugtigheden meget mindre. Vi er nu færdige med de 2 forsøg, og vi kan nu sammenligne de 2 grafer, som vi hele tiden har ville sammenligne. På det første billede her ser I grafen over de 2 lamper, som var inde i kassen. Det, som er væsentligt at se på, det er, hvordan luftfugtigheden er faldet ned til ca. 25%. Og så kan man se, at den blå streg, som er temperaturen inde i kassen, den er blevet ved med at stige. Det andet, vi kan sammenligne med, det er grafen, der kommer på her. Der kan vi se, at temperaturen inde i kassen, den er steget en lille smule. Det er et sådan blå streg igen. Og så har vi den grønne dernede, som er luftfugtigheden, og den er steget helt til 60%. Så det er altså en forskel på 35% i luftfugtigheden. Og det synes vi er en meget stor forskel, som vi egentlig også havde forventet.